Hej alle sammen og glædelig jul. Igennem den senere årrække er der kommet et større fokus på børns manglende kompetencer ved implementeringen af forskellige måleredskaber til at måle børns udviklingsniveauer. Hele det her fokus, det har taget lidt fokus væk fra, hvad barnet egentlig kan, og det giver nogle problemer i, at barnet måske ikke får lov til at lege lidt med de besiddede kompetencer, og derigennem udvikle dem, så de måske kan tilegne sig alt det, de ikke kan endnu. Mit bud i alt det her, det er et yoga-eventyr for børn. Hver positur, der skal laves igennem den her fortælling, er illustreret ved tegninger. Og ideen er simpelthen, at når barnet kender fortællingen nogenlunde, så kan det selv sætte sig ned og gennemgå programmet. Og til slut i den her bog, der er der en hjemrejse, som er en fortælling, hvor barnet lærer at koble helt fra og slappe helt af i sine muskler. Hvis I vil læse mere om den her bog, så kan I gå ind på snitbryd.dk. Der står en masse spændende ting om min bog. Den udkommer senest den 1. marts her i 2016, og jeg håber, I vil kunne bruge den. Glædelig jul alle sammen og godt nytår!